Jakob Strømann Andersen er erhvervs-PhD-studerende. Han er indskrevet på DTU og ansat i arkitektfirmaet Henning Larsen. Her bidrager han i tegnestuens travle hverdag med tekniske løsninger til arkitekternes visioner. Det er en rund bygning, fordi rund er den mest optimale form i forhold til energiforbrug. Han beskæftiger sig især med, hvordan man kan indarbejde energivenlige løsninger i arkitekturen. Jeg er 50% på virksomhed og 50% på universitet. Når jeg er på universitet, så bedriver jeg grundforskning, altså teoretisk forskning. Når jeg er på virksomhed, så er det meget anvendt forskning. Så skal det være her og nu, vi skal se nogle resultater. Et erhvervs-PhD-projekt er et samarbejde mellem et universitet, en virksomhed og en PhD-studerende. Universitetet og virksomheden modtager tilskud fra Styrelsen for Forskning og Innovation, der er med til at finansiere den PhD-studerendes forskning. Og det er noget, der kommer alle parter til gode. Udviklingsafdelingen, som handler om bæredygtighed, der er PhD'erne en meget væsentlig del af at skabe ny viden, som vi omsætter til værktøjer, som kan bruges i designprocessen, sådan at der bliver den kortest mulige vej for nyeste viden til anvendt viden i projekter. Det gavner universitetet at være i kontakt med erhvervslivet, at vi får viden om, hvad erhvervslivets behov er. Og vi kan sammensætte nogle studier, som hjælper erhvervslivet til at møde de udfordringer, som fremtiden byder på. I 2011 blev der oprettet en europæisk erhvervs-PhD-ordning inspireret af de danske erfaringer. Ordningen er en pilotordning, men ifølge de involverede kan man drage stor nytte af et europæisk samarbejde. Det her vil være en konkurrencefordel for EU i forhold til globalisering. Det er en rigtig, rigtig god mulighed for virksomheder til at blive meget skarpere på, hvad de kan og hvad det er, hvordan de kan udvikle deres kerneydelser. Det gode ved, at erhvervsfordelingen har et internationalt islet, det er, at viden ikke er samlet et sted i verden. Viden er globalt, så vi er nødt til at samle viden fra de bedste centre rundt omkring i verden. Derfor har vi også løbende kontakt med de bedste universiteter og de bedste virksomheder.